Hej, jeg hedder Lykke. Jeg er en meget fin person. Jeg er ikke popsøs, hvis du tror det, men det er jeg altså ikke. Det kan godt være, at jeg har blondinehår, der fører frem og tilbage, og jeg har en lang, blond halskade, som jeg har fået af min dejlige elsker, som jeg bare elsker så meget. Elsker dig, skat! Nå, men selvom det måske ligner, at jeg er en smule poptøs, så er jeg ikke. Og hvis jeg siger, at jeg er poptøs, så kommer jeg og smadrer med min pigebande, for jeg har nemlig en rigtig pigebande med dolke og sådan noget. Tror jeg nok. Vi har ikke brugt dem, men vi har dem. Eller også finder jeg min fars bazooka, og så siger det bare, og så slår jeg bare fuldstændig ihjel. Og faktisk kan jeg også godt sige, at jeg som har hugget min cykel. Det er ikke på en cykel, jeg har hugget den. Det er mere på en cykel, jeg har taget andre folks ting. Og det vil jeg altså ikke finde mig i, nej. Så kommer jeg også og smadrer med min bazooka, eller min gevær, eller med noget, der skyder. Det gør jeg nemlig. Nå, men nu vil jeg gå ud og lege med mine veninder, fordi at vi leger nemlig og har det rigtig hyggeligt sammen, og vi skal på drop og drikke os halvlamme. Jeg vil synge en sang. Skal vi synge en sang? Ja. Okay. Hvad skal vi synge med den? Okay, jeg finder på en, så skal det være et børnesang? Ja. Okay. Lille Peter Edderkop kravler op ad muren, så kommer en og falder ned. Hov, jeg gik med styr af togenderne. Men så kom solerne, tager Peters krop. Lille Peter Edderkop kravlede op. Tror du ikke, det var godt nok til at synge så? Jo, det tror jeg. Okay, det så nok det her bare så. Okay, over and out fra Lykke, også kaldet Liderlig Life, men jeg må ikke sige det højt til min mor og far, så bliver de bare sure. Hej hej, elsker dig, skat.